Vi har valgt at skulle se kuplen på Rigsdagsbygningen. Derfor tager vi undergrundsbanen til stationen Brandenburger Tor. Der er altid kø for at komme op til kuplen, så derfor er det en god idé at bestille for eksempel en brunch oppe i restaurationen på tagetagen. Så kan man springe køen op. Fjernsynstårnet på Alexanderplads er 365 meter højt, og det er bygget i 1969. Kuplen er tegnet af arkitekten Sir Norman Foster i 1992. Men den danske arkitekt Per Arnoldi har været ansvarlig for farvesættet i det indre af Rigsdagsbygningen. Der er gratis adgang til kuplen. Kuplen er meget synlig og et tegn på rigsdagens identitet. Kuplen har 4 funktioner. Indgå som en væsentlig del af det naturlige ventilationssystem i Rigsdagsbygningen. Fungerer som daglysarmatur for mødesalen nedenunder. Have en kreativ funktion og så have en væsentlig symbolværdi. Det jødiske mindesmærke ved Potsdamer Plads kaldes Holocaust-Denkmal, og det består af 2711 stensøjler. Det er tegnet af arkitekten Peter Eichmann. Byggeriet er afsluttet i 2006. Luftbrygge-monumentet, som er rejst i 1951 til at mindes de allierede fly, som fløj til den blokerede Berliner by. De 3 spidser på monumentet skal forestille de 3 flyruter, som var tilladt fra de sovjetiske myndigheder. Lufthavnen Tempelhof var bygget oprindeligt i 1923, men i 1939 så blev den videre udbygget af Ernst Liebleck, og den var i brug indtil år 2008. Den var det sted, hvor man landede alle forsyningerne til den belejrede by, og det blev til alt i alt 2,3 millioner tons forsyninger. Checkpoint Charlie. Der var Berlin halvmarathon den dag, vi besøgte stedet. Ved Bernauer Straße har man ladet et stykke af den gamle mur blive stående og oprettet et museum til minde om muren omkring Berlin. Her er der et tårn, hvorfra man har udsigt til et stykke af muren, som den så ud.
Große Hamburger Straße er et område øst for Alexanderplatz. Her er de gamle jødiske bazarområder, og bygningerne her har også rummet den fra Schindlers Liste kendte fabrik. Det er et monument til minde om de jødiske børn, der blev sendt i koncentrationslejre fra denne skole, som lå her lige ved siden af. Nej, hvor skal det være herude før, eller? Jeg kunne så gå lidt. Olympiastadion er bygget i 1934-36, og det har plads til ca. 74.000 mennesker. Det er renoveret i årene 2000 til 2004. Klokketårnet, hvorfra der er en fremragende udsigt over byen, er 78 meter højt. Det er god vilje Else, ikke? Du kan se firkanten derinde. Klokken, der hænger i tårnet, vejer 4,5 ton. For at besøge Nikolajs Villa og Vandtægtkonferencehuset skal man give tid til staden på stationen. Overvejende fra denne station blev der mellem den 18. oktober 41 og den 27. marts 45 debatteret 55.696 berlinere på stations- og udløbsvejen østpå. 17.000 af dem blev kørt direkte til Auschwitz, den store koncentrationslejr. De fleste transporter afgik fra spor 17, og her har der siden 98 været et mindesmærke til minde og advarsel over deportationerne over Deutsche Bahns uundværlige rolle i denne forbindelse. Uden punktlige tog og velvillige jernbanearbejder havde det været umuligt at få så mange folk afsted. Gleis 17 er skabt af arkitekterne Hirsch, Losch og Wandel på det sted, hvor spor 17 lå. Mellem skinnerne vokser træer, der har sået sig selv. På hver side af den yderste kant af perronen ligger et ubrudt række små jernplader. Læser man den fra den fjerneste ende, kan man i kronologisk rækkefølge læse alle deportationsdatoerne fra Berlin, hvor mange jøder der var med transporten og hvor den gik hen. Wannsee er et udflugtssted for berlinere
Og der har man disse udflugtsbåde. Man kan få turen ind til bymidten. Gedenkniskirche her på Kudamm er desværre nu indpakket i plastik for at blive restaureret, men det er et mindesmærke fra krigens tid.